Yes. Hey guys, velkommen til Du laver ikke intro på en Nej, men det er fordi, jeg bliver nødt til at forklare folk, at inden de går ned og disliker vi... Nej, ikke søg, jeg går ud. Ikke søg. Inden I går i gang, eller inden I går ned og disliker, det vil sige, så skal I lige vide, at JK har givet mig permission til at begynde at optage og redigere. Nej. Jeg tvang dig til det, fordi ellers var der ikke kommet nogen oplevelse på den her kanal. Ja. Nej, altså. Oh. Der er forskel. Som jeg sagde, lad os komme i gang. Kan du ikke præsentere os? Nå ja, vi skal lige. Ja, vi har The Glory Boss 604. Vent. Blev jeg ikke nævnt først? Ja, det tænker jeg. Det er derfor, kom nu lige. Gøy! Så derfor nævner jeg mig selv til sidst. Men hvorfor er jeg så først? Det er to højtrædede spillere i klubben, så der er store forventninger til Jantum. Tak. Til hvem? Til Opinji og FIFMAT.dk. DK? Og så har vi op i angrebet, selveste Andy Carroll og DM Scandi i JKHD. What if it's angriber? Let's fucking go. Let's do... Okay, godt. Nice! Okay, jeg skal ændre det her kameravinkel her. Matt, jeg havde en friløber, hvis du havde spillet til mig. Ui, så kommer han der i JKHD bare. The perfect start. Oh, double tap i det fald. Ej, at jeg stadig har den her jubelscene. Det var dengang, han var god. Crash your setup, bro. Yes. Oh, han ser ham. Nej, jeg gør ej. Det tog 20 minutter. Det er faktisk taktisk klogt af Mørns, fordi nu har vi ikke ham med resten af kampen, så nu har vi en fordel. True. Banter. For fuck's sake. Hvad tænkte jeg, hvis jeg, okay, hvis jeg nu dræber ham her bagfra? What a ball. Med toppens. Oh my god. Sådan, Matt. Det kan fandme... Ja, det er godt, altså. Ja, det er godt. Matt, kunne I aflevere til os andre? This is my shit. Oh, god. Det er syg. Nu skal jeg lige vente på mål med kortspil. Ej, kun nu lige hjem, faktisk. Jeg hader den der mål, mand. LOL! Kast nu, hvorfor fanden er det? Det blev lidt en show, last chance, my friend. Opinji, ej, hvor kedelig. Og så Opinji, han vælger lige at tage den til dag, bare sådan. Sådan, gutter. Skal vi ikke bare tage to af den, drenge? Det er fint, at kunne tage det. Hvad fanden er det der? Jeg svømmer med en mus. Hvem var det, der trådte på en kanin? Det var en vandflaske. Det siger ikke, hvad det var, så det er højst sandsynligt. En fucking vandflaske. Ja. Har du taget en vandflaske? Nå, okay. Det er Hvad så meget er fucking du skød den også, mand. Prøv at gøre det igen. Det lyder sindssygt. Jeg tror, du vil lade være med at gøre det. Tror jeg. Nu prøver jeg det. Nej. Jeg tror, det kan give gode views, hvis død af... Hvad får man sådan noget? Jamen, det får ikke noget, jeg får ikke noget ud af de views. Jeg får ikke... Nej, men prøv at tænke på H.C. Andersen. Han fik jo heller ikke noget ud af det der, og så dør han, og så bliver han til en diskussion om H.C. Andersen. du får ud til pause. Prøv, det er faktisk true. Så hvis det var det fedeste, da jeg var i New York, og så man så statuen, der H.C. Andersen var sådan, yep, that's my right there. Oh, shit, det er mig, hvad jeg sagde. Hvem er selv redigerer, hva'? Og til jeres info derude, ordet blev godt nok bippet ud, men det jeg sagde, det var Ninkenpoop. That's my homie. Oi, bruh! Okay, hvad får I, hvis jeg pakker den ind herfra? En assist.
fuck's sake. Okay, du kan også bare tage bolden, Mørns. Wow, du stiller den. Så er der godt, godt tiki-taka, Mørns. Ja, ja, godt tiki-taka. Det var tiki-taka. Det værste hele var, at jeg skød ud fra, men den registrerede ikke, så min mand blev ved med at løbe lige ud. True clubs gameplay. Men jeg brugte mig ikke, fordi så vidste jeg, at jeg ville sige, ja, eller sådan noget. Nå, pension, pension. Godt spillet. Hvem andre end mig troede den, der gik forbi? Du ramte stolten på den der, ja. Nej. Oh my god. Ja. Ah, Kraus, du er simpelthen så selvfisk. Yeah. Hvad? Giv mig en krammer. Jeg hader dig så meget. Og Christian er sådan, nej, det er okay, Kraus. Kom her. Jeg har så fri, jeg synes. Hvorfor skulle jeg spille dig? Opinji, du får den her. Det er så ikke min skyld, Opinji, du får den. Bare blive dårlig, det er, hvad sker der. Opinji, kan du ikke prøve at blive langhåret? Fuck, hvad det? Jeg tror, Krause, det kunne være flot med langt hår. Ja, that's true. Nej. Jeg ved en, der kunne se dum ud med langt hår. Det er ham, der har langt hår. Ja, det er faktisk Mons. Yes. Det er Mons. Mons, ja. Godt, det der mat. I så. Nej! Nej! Fuck, sick. Det var sådan, fuck det her. What? Du har gennemtænkt det der, drenge. Overlap! Så kommer Augustin sådan der. Corner ligger han. Corner! En sekser. Corner er plejer at ligge ved bærs. Kraus! Kraus! Kæmpe straffe. Fuck ham da. Ej, virkelig. At de spiller. At de får sprinten. Wow. Det virker altså. God damn it. Matt, hvad laver du? Oi. Oh. Det er min chance, det her. Ja. Oi. Hvordan gør han det? Så Kraus. Skål. Værsgo, Mørns. Hey, Mørns. Hey. Og så der. Så med. Og så videre. Og så videre. Mål. Og så igen. Nej! Jeg ved ikke, om du skår. Ja, tak. Nå. Hvad fanden fik målet? Det gør jeg. Jeg var ikke klar for, at du spillede igen, men jeg tror, det var med. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg ikke forventede. Ja, tak. Prøv at se jer nu. Wow. Det er Krause. Stjålet. Fuck sake. Kan jeg gå ud af den her mur? Hvis det stod, jeg kan styre Krause. Jeg kan styre Krause. Break your fucking neck, bitches. Så er det Gullarsen. Jeg ved, hvordan kommentatoren udtaler mit navn. Mons. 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 Jeg ved, Matt. Shit, jeg er skyld. Oh my god. Oh my god. Nej, appreciate det mål der. Nej, du skal ikke dæppe efter sådan et mål. Jamen, det var på grund af, at du har Krauses video, så tænkte jeg, man skal dæppe. Men du er... Ej, jeg tror ikke. Åh, Mørns. Ja, tak. Nu mistede jeg bolden. Lad os bare flække ham, drenge. Ja, tak. Genfor. Jeg blev faktisk lige lidt bange der. Jeg blev helt glad. Og så bortsvaret. Ja, det var tak. Ej, hold. Han læser mig bagud. Han lavede skildpadden. Skildpadden, simpelthen. Bare pres. No. Jeg har hørt, drenge. Jeg slår. Høj! Hvad laver de? Hvad? Så for satan. Drenge. Wow. Det er Contra of Dreams. Indtil Mogens får bolden. Ej, shut the fuck up, bro. Så spiller du! Wow! Du, wow! Du... Og så dæmmer du! Oh, wow. Du spiller den de to gange, jeg ligger der i dybden. For jeg ikke får assist. Og så den ene gang, jeg er med. Så spiller du den ikke. Du skal tænke på, at jeg er venstrebenet. Så hvis jeg skulle holde med venstre, så havde det været med ydersiden. Så er det endt galt. Og så skyder du i stedet for med højre. Ja, præcis. Jeg er venstre, jeg er tvær i fod, så. Hold kæft, det er kont, mand.